så er der også det, at sådan her 55 år eller 50 år efter, at de var i 20'erne, så bliver jeg nødt til at sætte dem lidt ned. Ikke flere undskyldninger. Er du med, Brian? Nej, du er ikke med på det. Ja. I need somebody, not to stand in body. You know, I need someone. Thank you.